I den gode Explel findes der mange galaxies. Jorden er meget god og meget dyster. Alle galaxies og alle stjernerne viser alt det, der er godt, men sjældent og nogle gange for sent. Galaxies er meget pæne, og lille og meget andet. Stjernerne er det pæneste, du kan forestille sig. Og jeg ved, at når du ser det, vil du være meget glad. Galaxies er så pænt, at alle i Nether vil se, hvor pænt det er. Far, en dag vil jeg godt se det. Det kan du godt. Hvad end du lover, kan du. Jeg elsker dig så højt, lille ven. Jeg elsker dig så godt. Far? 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 Jeg ved ikke, hvad fanden du laver, din lille idiot. Jamen, det er da ikke min skyld, at du skal være sådan. Hvad? Du skal ikke kalde mig det. Far? Hvornår skal vi? Det kan tage nogle få uger, fordi din mor er en bitch, og jeg ved ikke, hvad fuck hun laver. Hvad laver du nu? Hvad? Nej. Det gør ikke. Nej, jeg bruger mit bedste. Far? Hvornår er det slut? Jeg gider ikke have det her. Det kan tage en uge her, fordi hun er en dum bitch. Jeg ved godt. Nej, din fucking idiot. Du skal ikke sige, at jeg skal holde min kæft. Nej, det er dig. Skulle vi se stjernerne, far? Nej, din mor er en lille, stor bitch lige nu. Hvad? Det hørte jeg godt. Jeg vidste ikke, du kan høre en skid, din lille døve abe. Nej. Undskyld, jeg mente ikke. Vi kan snakke om det. Nej. Okay, undskyld, Luna. Det er okay, du rammer godt, skat. Så hvad var der galt så med det her? Det er bare fordi Blitz sagde, at Luna skulle være bedre til kost. Undskyld, Luna, jeg sagde bare, du skal være en lille smule bedre til de her customers her. Jeg er, som jeg er. Du skal ikke gøre noget om det. Og så skal du også leve med det. Hvad hvis jeg sætter dig tilbage til adopteringscenteret? Det tør du ikke at gøre. Hvad hvis jeg sætter dig tilbage til det sted, du hader? Ligesom stedet, som du bliver adopteret ved nu. Du gjorde det så perfekt. Lad mig give dig noget massage, som du bliver glad for. Du gjorde det rigtig godt. Det er sådan en rigtig far, jeg så. Bling, bling. 1, 2, 3, 4. Find stjerner til mig nu. Plet. Hvad fanden? Luna! Hvor er jeg? Pas på, hvor du går, din lille pølle. Jeg gider ikke. Shit. Hvad skal jeg sige til Ståles, hvad han bliver så sur? Prøv bare at sige det lige så stille, måske. Jeg ved det godt.
Nej, det bliver så meget. Jeg kan ikke sige det. Hvad snakker du om? Du skal bare sige... Hvad siger du, jeg skal sige? Hej, Ståle. Din lille datter... Okay, din datter er taget hen til who knows where. Men hun er væk lige nu, så det var en god snak. Bye. Det var rigtig godt. Undskyld mig. Hvor er stjernerne?